vi her i køkkenet. Og jeg har lige taget sådan en mega varm brædpande ud her som plade. For nu laver vi en pizza, og vi er jo i gang med at lave de her kødsovs. Hvad kan jeg bruge, når vi laver os? Vi har en stor familie, og vi skal lave mad til mange dage. Så har vi sådan, du ved, åh gud mand, hvad skal jeg nu gøre med alt det her kødsovs, jeg har lavet? Så vi starter med at lave en god gang grundkødsovs med noget pasta. Og så har vi simpelthen derfra kørt den videre på 4-5 små film. Og den sidste, vi laver her, det er det her pizza. Og så tager man lige noget, man har bagkartofler, man har en sød kartoffel, hvad man lige har ved hånden, ikke der. Og vi tager også lige det her, det hedder squash, Claus. Zucchini eller courgette. Sådan her. Voilà. Og det var hvidløgsolie, der kom på. Så kører vi lige lidt salt på her og lidt peber, så er der en god grundsmag. Det her, det er vist kun en anderledes pizza med squash og kartofler i bunden. Og så kører vi kødsovsen på lige om lidt. Og så skal man jo lige passe på, når man tager den her djævel ned her, fordi den er varm. Og det gør jo, at den bliver sådan en lille smule hurtigere sprød i bunden. Så kører vi lige lidt det her kødsovs over, som vi havde her for en anden dag. Og så er der simpelthen inspiration til, hvad man kan. I skal gå ind og se alle vores film, for vi har dem lavet meget. Filoruller og tærter, og nu laver den her fantastiske pizza. Og så kører vi lige lidt kål. Her kan man jo også bruge sine rester nede i grøntsagsboksen, hvad man nu har lyst til. Og hvis man nu har en vegetar i familien, så kan man lige sørge for at lave en kun med grøntsager, og så kan man køre kødsovs over der. Whoopsie. Jeg elsker oregano, så det tager vi lige. Sådan der, det dufter så godt. Så får jeg lige lidt ekstra hviler på toppen. Og så har jeg fundet sådan en, man har altid en ost stående eller andet. Det her, det er sådan en rodomano. Man kan bruge parmesan, man kan bruge mozzarella, man kan bruge lige det, man har lyst til. Sådan. Så sætter vi den ind igen. Alt ved nogen kan trække 250 grader, indtil den lige bliver bagt. Sådan. Så har vi lige lidt chili her. Sprødt på toppen, ikke? Sådan der. Og dej i den der. Det er altid godt lige at have sådan lidt ekstra sprødt på toppen til de her pizzaer der. Så har du også noget at lave, mens du går og venter, ikke? Nu får vi det her kål, der bliver bagt ind i ovnen, så er det sgu godt at få lidt der sprødt og råt og frisk, ikke? Og trick til det er, at den lige får lidt citron. Sådan. Og lidt peber. Lidt hvidløgsolie. Og lidt salt. Neutral olie. Så. Så venter vi bare på, at pizzaen den bliver færdig. Det tager lige 5 minutter. Alfos. Prøv at se her, ved I nu hvad? Det her, jeg elsker det her, og det er blevet sprødt, som det skal være. Og så får man lige det her, fordi nogle af det her sprødkål, det kan godt blive sådan lidt bittert, ikke? Så kører man lige det her tomater henover her. Og citronsaften her. Chili. Peber. Sådan. Kør lige den der. Sådan. Kan jeg mærke det? Det her. Det bliver vild pizza. Jeg er tosset med det. Det jysker betyder, det kan jeg godt lide. Saft på toppen. Hold pizza.